İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kapital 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 hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. Klatre. Klatre.
klatre, kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 selskab, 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 cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, selskab, brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, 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 chokolade, chokolade,
Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. En gang. En gang. En gang.
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. Dinosaurus.
Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte.
Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. Befrygt. Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde.
Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. Halt. Halt.
Halt. Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. Skjule.
Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et
hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø.
Sprog. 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 Vasketøj. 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 Doven. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Doven. Doven. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. Interessant. Interessant.
Interessant. Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Gal. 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 Måde. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. Nævne.
Nævne. Nævne. Midten. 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 Magt. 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 Gæl. Gæl. Måde. Måde. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. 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 Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Sind. Sind. Øjeblik. Øjeblik. Penge.
penge, bevægelse, bevægelse, bevæge sig, film, film, skal, skal, søm, søm, brug for, brug for, nabo, nabo, nervøs, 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 aldrig, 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 avis, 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 pæn, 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 ingen, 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 højlydt, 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 varsel, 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 olie, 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 enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, mål, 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 nervøs, nervøs, aldrig, aldrig, avis, avis, pæn, pæn, ingen, ingen, højlydt, højlydt, varsel, varsel, olie, olie, enkelt gang, enkelt gang, mål, mål,
Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Smerte. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, fred, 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 perfekt, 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 pluk, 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 billede, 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 stykke, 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 digt, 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 smerte, smerte, omforladelse, omforladelse, forældre, forældre, passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, pluk, billede, billede, stykke, stykke, digt, digt, populær, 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 kartoffel, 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 øve sig, øve sig, øve sig, øve sig, foretrække, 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 præmie, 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 offentlig, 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 trække, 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 elev, elev,
Elev. Elev. Skubbe. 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 Kvarter. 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 Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs.
Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage.
Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhöflich. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. Synes. Synes.
synes dem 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 tjene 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 flere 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 form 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 del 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 hylde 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 videnskab videnskab krasse krasse sekund sekund synes synes dem dem tjene tjene flere flere form form del del hylde hylde kort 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 råbe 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 at vise at vise at vise at vise genert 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 skilt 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 stille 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 siden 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 HR HR
HR. HR. Sæde. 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 Sjette. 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 Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Størrelse. Størrelse. Søn. Søn. Glat.
glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. Sick. Sell. Sell. Skræmt. Skræmt. Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop.
Spredet. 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 Ion. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. Bor. Bor.
bor, tage, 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 smag, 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 taxa, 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 underviser, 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 fortælle, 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 forfærdeligt, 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 lever, lever, sød, sød, svinge, svinge, bor, bor, tage, tage, smag, smag, taxa, taxa, underviser, underviser, fortælle, fortælle, forfærdeligt, forfærdeligt, in, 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 teater, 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 tyv, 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 tænke, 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 dette, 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 selvom, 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 igen, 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 mavepine, mavepine,
Mavepine. Mavepine. Kaste. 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 Bene. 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 In. In. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Bene. Bene. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen.
sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. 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 By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet.
Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? Hvor? Hvor?
Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde.